Læggen over. Godt. Dræber for, så vi kan lave en ting. Oh my god, der var 4. Yes. Okay, se om der ikke er flere. Bare rend rundt. Ja, ja. Jeg venter på dig derhjemme. Okay. Jeg så lige en ko. Den vil jeg dræbe. I lider. Undskyld. Jeg kan godt for det. Ja, du kan bare sige undskyld. Du skal tro på dig selv. Det er det eneste, der skal til. Jeg er træt. Au. Har du været op hele natten? Nej. Det er jeg. Fest. Noget gourmet-middag. Sådan noget fint mad, og så blev det måske lidt for meget musik ind i det, så... Hvad fik I? Noget lakse, krabbe, kød til forret, og til hovedret noget kalv med en rigtig god hvidløgs... Nej, ikke hvidløgs, hvad taler jeg om? Rødvins sauce. Og så nogle rigtig gode pomfritter, som vi selv har lavet. Det lyder godt. Til dessert fik vi hjemmelavet islagkage med noget mango sauce. Altså ikke sådan noget varmt noget, men sådan noget, og hindbærsauce og noget. Ja, man kalder det sauce. Hvad smagte det? Altså mango smagte, altså ja, alt smagte super godt. Og det så helt vildt godt ud. Ja, en pickaxe. Og hvis man finder diamanter, så lægger den i chesten. Ja, du kan ikke finde dem nu igen. Jeg er hjemme, skatter. Nej! Du må ikke komme ind! Hvorfor ikke? None of your business. Hvor meget? Jern! Oh my god, jeg har lige taget jern. Ja, læg det i chesten. Jeg skal lige til. Vi bruger ikke jernet før. Vi sådan... Jeg har lavet en iron pickaxe. Jeg skal lige have noget træ. Hvad? Nej, jeg skal nå at hugge træ. Så vi lige kan save vores checkpoint, hvis nu vi dør. Hvor meget uld har du? 4. Vi skal bare lige skifte til at sove lidt i den. Ved du hvad? Vi skal... Bare lægge i den lidt tid. Og så skal du lægge i den bagefter. Tobias. Vi skal ud og dræbe nogle edderkopper. Ja, det er tur til at lægge der, hvis nu du dør. Så laver jeg lige noget læderarmor til mig selv. Nu bliver han misundelig. The gangster Tobias! I'm totalt ninja. Ho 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 ho. Hej. Jeg ved ikke, hvor længe har den her video varet indtil nu? Jeg ved ikke. Nå, skal vi gå ud og dræbe nogle af edderkopper? Vent! Jeg skal lige have et sværd. Jeg har ikke et sværd. Jeg skal lige have et sværd. Stop nu. Vent på mig. Jeg skal lige have et sværd. Sådan. Nu er jeg parat til at dræbe nogle edderkopper. Skal vi så ikke sige, at det er den eneste, vi lige gør her? Og så slutter vi lige videoen, og så kan I se mig i næste afsnit. Ja. Kan du finde nogen?
Vi skal bare have nok til 2 uld i strengen, eller hvad det hedder. Sådan, ja, du ved, hvad jeg mener. Ja, jeg ved godt, hvad du mener. En creeper. Let's go. Creeper in the hole. Ej, Tobias, det kunne så meget misforstås. Det kunne det bare ikke. Nej. Man har lov til at kalde sine fans pervs, Tobias. Sine fans? Ja. Siger du, jeg er fan, eller hvad? Nej, men altså, man har lov til at kalde folk, hvis der var nogen af dem, der ser den her video, der misforstod det, så har man lov til at kalde dem pervs, fordi man er sådan dem, der laver videoerne. Var du ond? Ja. Det vil jeg. Har du fundet nogen edderkopper? Nej. Fundet et skelet og en zombie. Det plejer at være overalt edderkopper. Men nu er de væk. Pist væk. For os vundet traller. Hvad vil du gøre? Tisse i bukserne eller bare løbe? Og nu skelet. Jeg dør ikke, for jeg er overpowered, synes jeg selv. Jeg er snart level 7. Jeg er halvt igennem level 7. Der er der lidt. Hvis du finder nogle får, så kan det også du. Oh my god, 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 oh my god. Og spring. Jeg har fundet et sort får. Oh yeah. Yes, vi har nok til en seng nu. Har du fundet 2? Jeg har fundet 3 får. Okay. I starten af junglen. Ja, faktisk lige der, hvor vi spawnede. Sygt. Jeg synes, jeg så noget heroppe. Kom her, du lille bastard. Jeg går hjem. Skal jeg bare dræbe dem, og så myrde dem horribelt med mit sværd? Ja. Get over here. Jeg har 2 uld. Så kom hjem til mig, når jeg også er hjemme en gang. Oh my god, der er mange får. Bare dræb dem. Det kan måske være, der er en anden, der også kommer med ind. Bare sådan, I ved det også, så når I tænker, oh my god, hvem er ham? Der spiller med dem, så er det en af vores venner. Men det kan være. Vi ved det ikke helt lige nu. Men det er en moskéer. Oh my god. Hvorfor gik vi ikke bare ind i junglen? Og for bare at tjekke. Vi har så mega mange får. Er det underligt, at ikke alle af dem dropper uld? Der plejer der at være garanti på. Oh my god, der er en creeper og en skelet uden for vores dør. Ikke for at stresse dig, eller gøre noget andet, jeg siger det bare. Okay. Jeg kommer tilbage! Kom, oh my god, der er mange zombier. Jeg kommer. Jeg sprinter faktisk. Og jeg dør det. Lidt! Jeg har lidt dræbt den ene af dem. Hov. Kast uldet til mig! Oh my god. Du har været heldig. Det kan vi sove. Scenen ser også ret nice ud, den her. Bare sæt mine... Ja, okay. Jeg vil sove her. Okay. Godnat. Godnat. See you tomorrow. Nå, det var det. Så lad os lige afslutte her. Så... Ja. We say, see you!